Det er ikke mere end 6 måneder siden, at jeg sidst stod her i skoven på Midtjylland med en Audi RS3. En bil og en video, som I faktisk var utrolig glade for. Og af en eller anden grund, der har vi aldrig nogensinde haft så mange efterspørgsler på RS3'er. I elskede den. Jeg har sgu en Audi med til jer igen. Og det her, det får RS3'eren til at ligne verdens billigste cola. I 2018, der lavede det meget troværdige engelske bilmagasin Evo Magazine en undersøgelse af, hvem der egentlig købte Audi'er på de engelske veje. Hvem er segmentet til sådan en bil her? Ud af 2.000 adspurgte Audi-ejere, altså Audi-ejere, havde 52% inden for de sidste 6 måneder fået en fartbøde. 52%. Undersøgelsen påviste helt tilfældigt, fordi undersøgelsen tog 6 måneder, at over den periode, der var Audi, den bil i England, der var med i flest uheld på vejene. Seriøst, jeg lyver ikke. For lige at supplere undersøgelsen, så lavede analyseinstituttet YouGov en undersøgelse i 2016, der spurgte danskerne, hvem de ringeste bilister var på vejene. 16% af danskerne sagde, at det var Audi-bilister. Er I klar over, hvor stor en andel det er? Hvorfor er det her stolte brand her grundlagt i 1910 i Ingolstadt? En af de mest kriminelle biler, der findes i Danmark. For sådan har det jo ikke altid været. I 1930'ernes USA var det jo Bonnie og Clyde, der huserede landet i deres Ford V8 B400. I 60'erne var det narkohandlerne, der kom, da de kørte alle sammen i Chevrolet Impala, så kom Chevrolet Caprice, og så kom Ford Bronco. Og så kom alle rockerne til Danmark i 80'erne og 90'erne. De kørte jo Opel Omega og Nissan Patrol og Nissan Bluebird. De kørte sgu også i Nissan Sunny, nogle af dem. Indtil de blev skudt. Og så ramte vi år 2000 i det lidt mere udsatte område af Danmark, og det var så Porsche Cayenne, som var den store kokainøse dengang, ikke? Men nu er det slut. Nu er det Audis tur til at være narkosleden. For den her Audi A7 og Hells RS7'eren har fået kokainstemplet midt på motorhjelmen, som har været den mest kriminelle bil i Danmark. Spændende. Men fordi I ikke tror på mig, så laver vi bare vores egen YouGov-undersøgelse. Prøv at tag alle de mennesker nedunder, I kender, som har en Audi, og ikke en ren straffeattest, okay? Det kan sætte gang i en diskussion. Og man kan jo sige, at hvis det nu er, at kriminalforsorgen ser med, så kunne I jo godt lige anonymt lige tagge de indsatte, eller dem, der lige må komme ud, som har haft Audi'er. Og gerne RS-modeller der. Da vi nu har konkluderet, at det her er en bil til anarkistiske mennesker, så lad os lige prøve at gå i dybden med, hvad det er for en bil, vi har stående her. Altså, man kan jo ikke... Jeg er nødt til at slippe speederen efter cyklen og køre forbi, for ellers vælter han. Jeg kører 40 km i timen. Slipper speederen. 40 km i timen. 40 km i timen. Du kan jo ikke køre den her bil nogen steder, før du bliver anholdt. Det I ser her, det er en Audi A7. Det ligner ligesom Porsches Panamera, en hund, der sidder på et skateboard. Alle A7'er ligner hunden, der er på toilettet, men det er ikke så meget det, der er pointen her, fordi det interessante ved den her bil, det er, at en standard A7 40 TDI har 204 heste. Og det kan man godt blive deprimeret, og det forstår jeg godt. Det vil en hjemløs også blive. Men en RS7'er er så der, hvor man ikke er deprimeret mere, for en almindelig RS7'er har 560 hestekræfter. Og det burde være nok. Men er man en af de afvigende mennesker, som jeg nævnte før, og man ikke mener, at ens 560 hestes Audi RS7 er nok, så burde man tale med sin værge. For der er faktisk mulighed for at upgrade lidt. Og det er det, der står her. For det her, mine damer og herrer, det er ikke bare en Audi RS7. Det her, det er en Audi RS7 Performance. Og det giver lige 605 hestekræfter. Og hvad det betyder, det er, at det ikke tager 3,9 fra 0 til 100, men 3,7 sekunder. En RS7 Performance er jo heller ikke begrænset til 250 km i timen, ligesom de andre er. Nej, nej. Den er jo hævet over loven, ligesom føreren af bilen er, ikke? Så den tager lige 305 km i timen på toppen. Bare lige for at vise nogle af de detaljer, man egentlig får på sådan en bil her, ikke? Det kan godt være, at I bare ser en stor pose kokain her, men nej. Der er seriøst mange spændende småting, fordi det kan godt være, at det er de kriminelles foretrukne bil, men det er stadigvæk et fantastisk stykke engineering. Det her, det er det, man kalder et carbon-spejl. Nej, det her det er ikke ventilerede stålskiver. Det her, det er keramiske bremser, og det koster tæt på 200.000 kroner. Det her, det er også kulfiber. Det vil sige, får du et stenslag her, så sår du ikke resten af året. Det gør ondt, for det er dyrt. Hele den her lille læbe er også kulfiber og udsat for stenslag. Søvnløshed. Søvnløshed. Fordi bilen er så voldsom og så hurtig og egentlig hører til på en racerbane eller i Mjølnerparken,
så er den faktisk sænket 20 mm i forhold til en normal A7'er. Og så er det jo Audis legendariske quattro-system, som der også står meget smukt her på grillen. Det vil sige, at den jo har det her firehjulstræk, hvor den trækker 40% på forhjulene og 60% på baghjulene. Det giver god mulighed for at lave et show under en biljagt. For politiet synes også, det er sjovt, at lave udskridninger. Det kan være, det er derfor, at folk køber dem. Jeg ved det ikke. Når man køber en så dyr bil med så mange hestekræfter, som ser sådan ud, så forventer man jo også, at lydniveauet på bilen, eller lydstykket, er fantastisk. Og det er det også på en RS7 Performance. Men det var ikke helt nok for ham, der havde den. Så han er taget til England og har hentet en engelsk Miltech-udstødning hjem. En engelsk udstødningsfabrikant, som har deres testfacility ved Nürburgringen i Tyskland, hvor støjniveauet gerne må være lidt højere end her på Midtjylland. Men en ting er jo, at bilen ser flot ud udefra, men hvordan ser den ud indeni? Prøv lige at se de her sæder her. Åh, for altid husk at tømme de biler der, inden jeg tager dem fra ejerne. Hvad kan man få for det her? Er det altså fængselsstraf, ikke salg. Jeg ligger lige ved sådan det net, som man bruger til indbrud. Det er jo sådan, at når jeg bliver sendt ud af Gran Turismo for at lave de her bilvideoer her, enten for en af bilerne på lager, eller en bil, der er solgt for en kunde, så er det jo der, man lige tænker sådan, ah, tag det lige roligt, ikke for hurtigt i det sving der, ikke køre den helt op i det røde. Men den her kunde, han sagde til mig 9 gange, Joachim, lav et launch. Joachim, lav en launch control. Du skal vise det. Okay. Godt, så er vi kommet til den her lige landevej, eller hvad det nu er, man kalder det. Prøv at se her. Lige landevej. Det kan man godt sige, det er. Og en Audi RS, det handler jo bare om traction, firehjulstræk og hurtige launches, fordi det er det, den kan. Og nu fordi kunden har sagt, lav et launch, så laver vi et launch. Har ingen anelse, hvad man gør. Jeg tænker, man starter med at gå ned i dynamic mode. Og så skal man have den over i drive, tager vi. Og så skal man holde den her antispin inde ret lang tid. 3, 2, ESC off, ESC warning, restricted stability, braking guard off. Det må næsten være det. Sport 1. Shit, det her det bliver sindssygt det her. Okay, den siger 3, 7 fra 0 til 100. Der er et eller andet, der kommer til at flyve af. Ved til. Mest i den pose coke der. Vi prøver. Shit. Det er sindssygt det der. Det er jo sindssygt det der. Okay, det skal jeg lige prøve igen. Prøv at lægge mærke til mit hoved. Fuck! Jeg kan ikke se noget. Shit, hvor kan man komme hurtigt væk med sine 20 koster, mand. Er du sindssyg? Så min mikrofon kom løs, dengang jeg lavede launch control. Hvor er det vildt. Altså, får I det her med? Det kan godt være, at vi har lavet mange launch controls tidligere, men det her, det slår alt, hvad jeg har prøvet. Fuldstændig. Så I seriøst, hvor fed i hovedet jeg blev? Det er 30% speeder, det her. Men det er måske derfor, man køber den her bil her. Det er på grund af lyden. Jeg føler jo seriøst, at jeg provokerer folk grænseløst ved det her. Og jeg kører 12 km i timen. Altså, jeg kan ikke huske, hvordan den lyder standard. Men den lyder i hvert fald bedre sådan her. Jeg skal have det her traction control på igen. Det er jo livsfarligt, det her. Prøv lige at mærke det her. Eller hør det! Jesus Christ, hvor er det ulovligt. Jeg har aldrig været i en bil, der bygger hastighed så hurtigt som det her. Du går bare overveje spiren i bunden i 10 sekunder, og så kører du 200. Det er så lang tid, min fars sin note er fra 0 til 40. Popcornmaskinen. Altså. Jeg har aldrig været i en bil, hvor den siger, hver gang man skifter gear. Jeg er meget optaget af lyde af biler, og det er klart, at programmet kommer til at handle meget om lyd, når det er bilen lyder godt. Er det et problem?
Ej, hvor lammer. Og det mest bad boy ved bilen overhovedet, jeg tror det er derfor de køber dem, det er soft close. Hele interiøret her, jeg har aldrig set så meget kulfiber over det hele. Hele den her del af kulfiber, hele vejen herover igen. Og så den her lille fine linje, der bevæger sig tværs over hele bilen, kulfiber. Altså, så de kriminelle har da meget god stil. Det kan jeg da godt forstå, at de gerne vil have sådan en her. Det er jo samme biturbomotor, som ligger i de der RS6'er der. Og jeg elsker RS6'erne. Det er bedre lige RS6'ernes udseende end den her. Men den har jo bare den her perfekte RS-atmosfære. Det er bare, at når du ikke kører bilen sindssygt, og som en kriminel, så kører den jo bare helt fantastisk. Stille og rolig, nemt styretøj, lidt hård i affjedringen. Men en bil, du kan bruge. Og når du så gerne vil have det lidt sjovt. Så gør du det der. Hvor laver Audi bare de bedste biler i verden, og der er en eller anden idiot, der skal kigge på fugle lige der, hvor jeg skal lave launch control. Ej, hvor er det irriterende. Jeg får lov til at få noget lyd i stedet for. Brugbarhedsmæssigt vil jeg lige konkludere, at det her det er den mest brugbare superbil, du overhovedet kan få i verden. Den er lynhurtig. Den tager alt derude. Og så har du plads til dine børn. Og den lyder sindssygt. Og det ligner en hund, men det må du finde dig i. Du kan ikke få det hele. Altså. Bare lige for at være en kæmpe idiot her på landet, ikke? Alt overstyr bare. Kunne du godt tænke dig sådan en her også? Ja, så er det jo bare med at ringe til Ulrik eller til Jesper. Så kan vi også skrive sådan en hjem til dig her. Du vil seriøst ikke blive ked af det. Det er kun dine naboer. Okay, nu skal jeg altså lige se noget ret sjovt. Bag ved os, kan I se den der Audi der? Det er en af Gran Turismos kunder, kan I se på nummerpladen, tror jeg. Det er Audi e-tron. Og tror du, han er lidt ked af, at hans bil ikke lyder godt? Det tror jeg faktisk, han er. Det er svært at være lovlyd i den her bil her. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvis du for eksempel gerne vil stjæle i 7-Eleven, stjæle en Marsbar, så kræver du, at du går ind i butikken, tager Marsbaren op på din lomme og går ud igen. Det tager alligevel sådan noget 25-40 sekunder, hvis du er rigtig hurtig. Den her, der kører du 80. Og så er du fængslet. 2 sekunder, ikke? Det er det der problemet, det er bare, at der skal ikke noget til, før du er færdig.